Borderlands The Pre-Sequel er indbegrebet af et unødvendigt spil. Efter det fremragende Borderlands balancerede Gearbox på kanten af det fjollede med Borderlands 2, der trods alt endte som en nogenlunde helstøbt oplevelse. I princippet elsker jeg Borderlands som koncept. Et skydespil blandet med Diablo er en fremragende idé, men nu sidder jeg med tredje udgivelse i en serie, der har formået at blive dårligere og dårligere for hvert nyt spil. Borderlands The Pre-Sequel fører intet godt til serien og ender med at være et fuldstændig ligegyldigt spil. Killed this one. People think robots can't feel pain, but we actually feel it in slow motion, with great intensity. This robot died in horrific agony. Did that Claptrap die? That's awesome. Hey, you the vault hunters I hired? Well, I'm here. Tell me what to shoot and how much I'm getting paid. The galaxy's most feared enforcer. Right on. Digging the beard. Borderlands The Pre-Sequel er mere af det samme, hvilket betyder endnu flere lamme jokes, evindelig grind og bunkere er der bunkere af ligegyldigt loot. I princippet elsker jeg Borderlands som koncept. Et skydespil blandet med Diablo er en fremragende idé, men nu sidder jeg med tredje udgivelse i en serie, der har formået at blive dårligere og dårligere for hvert nyt spil. Borderlands The Pre-Sequel fører intet godt til serien og ender med at være et fuldstændig ligegyldigt spil. The Pre-Sequel fortæller historien om Handsome Jack, før han blev seriens primære antagonist, og som spiller render man rundt på en af Pandoras måner og forsøger at genvinde kontrollen over en rumstation. This way. Don't think about the grapes thing. Man spiller en gruppe soldater, der alle har optrådt i tidligere Borderlands-spil, hvilket får historien til at føles som det, den reelt også er. Fanfiction for dem, der elskede seriens tidligere udgivelser. Here, I'll turn on this air dome generator so you can get a breather. That building used to be in one piece and not lava adjacent. Till the crackening anyway. Gearbox har denne gang ikke selv stået for udviklingen, der har været udliciteret til 2K Australia, og det kan mærkes. Spillet er fyldt med lamme australske jokes og besynderlige accenter, og uden at være rigtig skidt, fører plottet bare heller ikke rigtig nogen vegne. Det samme kan man sige om gameplayet, der føles som at træde ned i en god, gammel, men udtrådt Borderlands-formet sutsko. Man render rundt på Pandoras måne, skyder fjollet udseende fjender og opsamler absurde mængder loot. Netop loot er et af mine helt store problemer med spillet, for der er simpelthen så meget, at det hurtigt begynder at føles fuldstændig meningsløst. Man kan åbne et utal af pengeskabe, kasser og bokse, men indholdet er stort set altid ubrugeligt. Når man endelig finder et nyt og godt våben, er det selvfølgelig stadigvæk en fed fornemmelse, men jeg synes, at balancen i loot-systemet var langt bedre i de to første spil. I will soar into the air and crush you with a butt slam. Samtidig har 2K Australia heller ikke formået at løse problemerne med seriens kampsystem, der stadigvæk føles flyvsk og mangler tyngde. Det forværres også af spillets store gimmick med, at man bevæger sig rundt på månen, og at tyngdekraften derfor er anderledes. Man svæver således rundt i store dele af spillet, og det hele føles bare ikke tungt nok. Man kan mene om Borderlands-serien, hvad man vil, og jeg falder klart i den lejr, der mener, at serien mistede meget ved udgivelsen af toeren, der simpelthen var for fjollet og fyldt med mindre vellykket metabaseret humor. Concordia and finding that jamming signal. Those vault hunters die today.
or my name isn't Bucephalus Deadlift McElroy. Hvis man elskede stilen i Borderlands 2, vil man sikkert kunne finde mange sjove øjeblikke i The Pre-Sequel, der stilmæssigt lægger sig tæt op af sin forgænger. Men selv i sammenligning med Borderlands 2, er The Pre-Sequel på alle punkter en mindre ambitiøs og tilsvarende mere kedsommelig oplevelse. The Pre-Sequel er simpelthen for uinspireret til at være meget andet end et simpelt mellemmåltid, mens vi venter på Borderlands 3, der forhåbentlig formår at revolutionere serien. Jeg gider simpelthen ikke spille det samme spil igen for flere gange.